Bæredygtig ledelse, ledelse med hjertet, er en tænkning, der i virkeligheden, hvis man skal sige det meget, meget kort, handler om at lede primært med respekt for alle former for liv. Så når vi arbejder med bæredygtighed, så er udgangspunktet, at bæredygtighed handler om liv. Liv forstået som menneskers liv, dyrs liv, liv i naturen. Og det vi siger, det er, bæredygtighed udspiller sig på tre niveauer. Det ene, det er det individuelle niveau. Det er i virkeligheden respekt for det enkelte menneskes mentale, følelsesmæssige, fysiske sundhed. Det næste niveau, det er bæredygtighed på virksomhedsniveau, og det handler i virkeligheden om virksomheden som økonomisk, juridisk, miljømæssig enhed og tage ansvaret for den afgrænsning. Og det tredje bæredygtighedsperspektiv, det handler om, at virksomheden har et medansvar for den helhed eller de omgivelser, som virksomheden er en del af. Så vi taler om bæredygtighed på tre niveauer. Det individuelle, virksomhedsniveauet og samfundets omgivelsesniveauet. Hjertet medtager vi dels som symbol, men også som en realitet på den måde, at hjertet repræsenterer helheden. Hjertet repræsenterer følelserne. Hjertet repræsenterer intuitionen. Hjertet repræsenterer visdommen. Hjernen, underforstået den venstre, logisk, rationelle, analytiske del af hjernen, repræsenterer det kortsigtede, talmæssige, rationelt, logisk, analytiske. Det er relevant, det er nødvendigt. Det er den dimension, som hjertet repræsenterer os. Og derfor tager vi det med og taler om ledelse med hjertet og naturligvis med den anden hånd ledelse med hjernen, forstået som den kortsigtede, materielle, rationelle del af ledelse, og ledelse med hjertet forstået som det, der handler om helheden, intuitionen, følelserne. Eller sagt på en anden måde, ledelse har en udvortes, en ekstern, en udadvendt side. Det er den, vi normalt arbejder med, når vi snakker om ledelse. Og ledelse har en indre side, nemlig den side, som vender ind i lederens person. Og det er den del af ledelsesaspektet, som vi gerne vil understrege betydningen af med ordet ledelse med hjertet. Turismevirksomheder er jo virksomheder som alle andre, forstået på den måde. Det er virksomheder, som har produkter, det er virksomheder, som har ansatte, det er virksomheder, som har kunder, det er virksomheder, som påvirker ansatte, påvirker naturen, det er virksomheder, som tjener penge, enten på meget kort sigt og koste, hvad det koste vil derude, eller virksomheder, som arbejder mere langsigtet. Så turistvirksomheder, oplevelsesvirksomheder, de er på mange måder, når det handler om generel ledelse, som alle mulige andre virksomheder, nemlig virksomheder, som arbejder med strategier, arbejder med personaleledelse, arbejder med en mere eller mindre meningsfuldheds tilgang til spørgsmålet om, hvad skal den her virksomhed gøre, hvordan skal den ledes, hvordan skal man arbejde med dens strategier og visioner og udvikling. Altså det, som jeg specielt prøvede på at sige, det handler om virksomheders identitet, hvor man kan sige, traditionelt, der ved vi, at en virksomhed har en historisk identitet. En virksomhed er blevet født engang, den har udviklet sig, og den har nu den og den størrelse, fremtrædende ledelse, så den har en historisk betinget identitet. Det, som jeg vil understrege med det, jeg redegjorde for, det er, at en virksomhed har også en potentiel identitet. En virksomhed har et højeste fremtidigt potentiale. En virksomhed repræsenterer potentiale og muligheder, som ligger ude i fremtiden. Og det er så her, vi møder det lidt mærkelige begreb, at lære af den ankommende fremtid, eller at lære af fremtiden efterhånden, som den ankommer og bliver til virkelighed. Den læringsdimension, tror jeg, mange virksomheder kunne have vældig gavn af at få ind for at supplere den gammeldags læringstænkning, som hedder, vi lærer af fortiden, vi lærer af vores erfaringer. For den læringstænkning, den har en tilbøjelighed til, som det næste, at føre til, at vi repeterer
og fører i virkeligheden fortidens svar ind i fremtiden, men det kan være, at fremtiden ønsker sig nogle helt andre svar. Jeg tror meget, at det her det handler om den enkelte leder og den enkelte leders forståelse af sig selv, forståelse af, hvad der er meningen med mig som leder, mig som menneske, mig som menneske på jorden lige nu, selvom det lyder en lille smule, måske lidt for højtideligt eller lidt for ukonkret, så tror jeg i virkeligheden, det er der, det begynder. Og ud fra det arbejde med en forståelse af, hvad kalder fremtiden på hos os, frem for at være tilbøjelig til, som mange af os er, og sige, jeg ved bedst, hvad du, kære fremtid, har behov for. Så nu gentager jeg, hvad jeg har sagt eller gjort eller udbudt af ydelser og produkter i årtier muligvis. Og det bliver jeg ved med at gøre indtil det bliver helt klart for mig, at det har fremtiden ikke brug for. Overfor det står muligheden, at jeg hele tiden forsøger at stille spørgsmålet, hvad ønsker fremtiden af mig? Og hvordan kan jeg arbejde med det? Og hvis man gør det, så vil man muligvis komme frem til, at fremtiden ønsker sig noget helt andet,